Er der ikke plastik rundt om de AirPods? Nej, det er der faktisk ikke. Men de er forsejlet med sådan nogle her. Jeg ved ikke, hvad der er kutymen. Jeg har købt det og fået... Du er. Der er sgu en. Der er en, der er kommet. Der er en, der er kommet. Goddag. Goddag. Hvad hedder du? Olav. Olav. Jeg så det her sted, ikke? Ja. Og jeg har det allerede... Har du så haft nogle andre AirPods? Jeg har allerede lagt det ind. Hvor sejt. Jeg så det der faktisk ikke også der. Ja. Fuck, hvor er det fedt, mand. Tillykke med det. Fuck, hvor fedt. Det er til dig. Er det seriøst? Ja, det er seriøst. Selvfølgelig er det det. Så er Det er- det til dig, bro. Det er Ninja 5. Men jeg har også fået en gave. Wow, boyshop. Hvor er det fedt. Nej, hvor er det vildt. Og nej, fuck, hvor gik det hurtigt med, at der var ingen, der fandt mig. Jeg fucking... Jeg skal ikke. Fuck det lort, bro. Jeg skal bare ud. Fuck, hvor Kan jeg fedt. åbne det her? Ja, ja, du åbner bare. Du åbner bare. De er forsejlet. Jeg tror, du skal åbne den der forsejling først. Oh, shit. Eller også skal du hive de grønne måske. Ja. Fuck, jeg kan ikke glemme, at det gik så hurtigt. Hvor er det vildt. Hvor lang tid har du ventet her? Jamen, jeg tror, jeg startede live den 11.30. Det er 3 kvarter siden. Hey, no way, Og det er den første TikTok på Ninja Fin. Damn. Ja. Altså, jeg mistede nogle andre med telefoner, ikke? Så jeg ved, Ja. at de er allerede foldet alligevel. Holy fuck. Fuck, hvor fedt. Det er de, bro. Åh, shit. Fuck, hvor fedt. Nå, det er jeg fandme glad for. Kan jeg give dig et kram? Ja.